Amish er en protestantisk kristen gruppe, der over 3 bølger har flygtet til USA og Canada fra Europa. De går meget op i at leve simpelt og benytter sig, så vidt det er muligt, ikke af at benytte moderne teknologi. Det vil sige, at de bruger hjælp fra heste på gårdene til markerne, bruger hverken biler eller mobiltelefoner. Amish lever the simple way og benytter sig ikke af moderne teknologi, hvis de kan være fri for det. De lever et meget traditionsrigt liv, hvor der er regler for tøj, levemåde og selv skæg er der regler for, hvordan skal gro. Ved sidste præsidentvalg i USA var der kun omkring 10-15% af Amish-folket, der stemte. Men generelt, hvis det er noget politisk på dagsordenen, der vedrører dem, er der flere, der har tendens til at stemme. Grunden til, at der ikke er så mange, der stemmer, er, at Amish-folket tror på det, de kalder two kingdoms. Det vil sige, at de tror, der er en materiel verden og en spirituel verden. Amish-folket er meget lovlydige i forhold til regeringen, men hvis regeringen strider imod deres spirituelle overbevisning, vil den religiøse overbevisning vægte højst. Som der står i Apostlenes Gerning 5:29, man bør adlyde Gud mere end mennesker. Guds vilje er altså vigtigere end samfundets lov. Da Amish-folket vælger at læse bibeltekster ordret, samt har indrettet deres samfund efter deres religiøse overbevisning, kan vi konkludere, at Amish-folket er fundamentalister. Dog er de ikke altid strenge i deres overbevisning, da de har en periode, de kalder Rumspringa. Rumspringa er en periode i en 16-årigs liv, hvor de får lov til at komme ud i det almindelige samfund og gøre, som de vil. Periodens længde vælger de selv, men de skal til sidst vælge, om de igen vil tilbage til Amish-samfundet og blive døbt og dermed frelst for alle de synder, de har begået under Rumspringa. Det kunne for eksempel være at drikke. Vælger de at melde sig ud af Amish-samfundet, har de fleste dog stadig kontakt med deres familie. Som tidligere nævnt stemmer omkring 10-15% af Amish-folket, og der er hos dem størst tendens til at stemme republikansk, da de også værdsætter de kristne værdier og traditioner. Then tonight we're gonna party like it's 1699. We band and